Hej, i dag har jeg lavet en pakkelej. I klassen. Skal vi lige... Nej, jeg skal lige have den her. Det er mig og Karens gaver. Jeg sidder bare på rækken og kigger, Karen. Skal vi have byttekast? Det er mig og Karens pakker. Og hvis I kan gætte det, så er det ene noget, man rykker op, og det andet, som man putter rundt om. Ja. Oh my god. Første, der er, hvis man slår 1, så må man vælge en person, som der, sådan, hvis jeg vælger Mathias, så hvis han, der kommer en tegning, så skal han bare sådan der punkt over, så skal han bare sende videre over. Hvis han får 1. Ja, så må du vælge en person. Så skal jeg, så hvis jeg slår 1, så må jeg sige, Peter må ikke på en tur. Er det ikke bare 6, så må man tage? Stop. Okay. Stop det. Ja, det er jo godt. Hallo Pugge! Ja, vi er! Pugge, du skal bytte! Victor! Nej, vi er Jeg slog den for 20 sekunder. Oh my god, Johanne! Oh my god! Okay, det her, det var vores første gave. Jeg får en XL dealerpølse. Ej, hvor sejt. Karen har min... Har jeg? Jeg får en XL dealerpølse. Så har vi fået en mini-snibbolle. Det her, det var yay! Nu synes man slukket, og det der mega sjovt. Jeg har 100.000. Hvor er du god. Jeg går bare lige over og smider det her ud, tror jeg. Hvorfor falder min sko hele tiden af? Jamen, jeg gider det ikke mere. Kom på anden sidste klasse. Jeg kom på 7. plads. Godt, vi slår den af her. Hej, love you guys. Hej. Hvis den lige er stillet, så går den ikke. Okay, vi laver lige en intro. Hej. Jeg kan ikke sådan... Du skal jo sidde. Du sidder fandme over lige. Nej, det er chill. Nå ja, oh my god. Oh my god. Ja, man skal kunne se slikket. Du skal bare sidde sådan her. Man kan godt se dig, Silas. Nu vil vi gerne lave poison game. Og Silas starter med at vælge. Kom, nu kigger vi. Okay. Hvor mange skal jeg vælge? Hey, Johanne. Jeg skal vælge en. Johanne, kig væk. Jeg ved, du snyder. Kigger væk. Du skal pege på en. Lækker. Altså, du må ikke spise. Hej, hej, hej. Okay, så er det Karen. Du skal virkelig det. En side med at lige læse på. Yes. Okay. Okay, jeg læser det her. Okay, kom, så må gerne kigge. Silas, du starter med at vælge et. Safe. Kan du gang? Safe. Go safe. Er der mig igen? Safe. Okay, safe. Safe. Er jeg fed Fuck, nu? der var nogle spectators. Er jeg safe? Der er ikke Silas. Jeg bliver til stille. Safe. Du skal spise den. Død! Nej.
Nå, så tak mig, Niklas. Dør vi stadig, hvis vi tager din. Ja. Safe. Skal jeg sige noget? Hvorfor? Safe. Ja, nu er min jo væk. Nå. Okay. Lad det hårdt game. Safe. Altså, jeg vil gerne være. Sådan tak. Safe. Ja. Nå. Ej, det lyder ikke stort. Safe. Nej, det er Niklas. Ja, det var Bombe. shit. Ja, det var min. Nå, jeg napper Jeg så ikke, der bliver vi med væk. Du tog den der eller den der? Ej, må jeg få en? Ej, tak, Karen. Nej, Karen, jeg skulle lige have Nå, det var vores game, vi har ventet 3 uger på at lave. Og vi får sikkert 0 views. Så tak for i dag, og hvis den sletter, Og tak til Silas for at være hvis med. den sletter nu i går. Er du klar?